Godmorgen, folk. Jeg er færdig, mand. Jeg overgår ikke at stoppe, men det skal jeg. Freja, hun kommer her om en lille time, så det var, at jeg skulle stå op og gøre klar til det. Det burde jeg nok. Men skal vi bare sige velkommen til dagen, og lad os begynde vloggy. Hihi, jeg skal op nu. Noget af det bedste ved at have et barn, eller det er ikke det bedste, men noget af goderne ved det, det er netop, at man kan spise dem herude. Folk kigger mærkeligt på en, man kan købe dem! Yes, sir! Freja, skal du have en ostehaps? Nå, så tager jeg bare en. Og Freja, hun er vågen for middagslur, og... Eller det har jeg allerede filmet efter. Nå, det er lige meget. Men vi stod op og... Jeg har siddet og redigeret noget video, mens Freja hun sov. Og så ja... i morgen der skal vi ud og lave musikvideo. Så jeg sidder lige og planlægger nogle ting og lige ringer rundt. Har lige ringet rundt og så skaffet noget... noget spons eller noget til det musikvideo, vi skal lave i morgen. For dem jeg allerede har lavet musikvideo for, to af mine kammerater. Så det skal vi lave i morgen, så det er jeg lige ved at planlægge det sidste dag. Og så tror jeg, at jeg tager Freja, hun skal hjem til hendes mor igen i dag. Så jeg regner med, at i aften, når vi afleverer hende, da min mor hun kører os lige hjem til dem, så tror jeg lige, hun får mig til at se, om hun kan sætte mig ind i byen, ind med Mathias og dem, for det er alligevel den, jeg skal være i morgen. Så kan jeg overnatte der. Men det får vi at se på. Nu skal vi i hvert fald bare lige hygge os og danse. Nå, nu får vi, tager vi afsted. Vi skal have noget tøj på nu, og så tager vi over og afleverer Freja, og jeg tager ind, jeg har pakket min task med computer, det hele, så tager jeg ind og sover, eller ved Mathias og dem, for det er der, vi skal optage i morgen. Og jeg har fået lavet en deal i morgen, det får jeg at se. Fået en sponsorat til den musikvideo, vi skal lave, så det bliver vildt, men det får jeg at se i morgen. Men nu skal vi i hvert fald over for at aflevere hende her. Freja? Nu tak. Wow, jeg ved godt, der er rimelig dårligt lys her, men der er heller ikke noget lys, så ja, det er okay. Men nu kører vi derop, som jeg lige sagde lige før, så jeg behøver faktisk ikke at lave det her klip, jeg lader bare med at sige det. Vi ses. Så er vi kommet frem. Vi har faglet og Freja nu, og nu skal jeg lige op til kammerchukker, det er jo. Lad os komme det uden at vælte her, der er fucking glat, der er, mand. Så er vi lige på vej ned på, vi er på vej ned på Mac'en. Det er faktisk en ting, jeg havde tænkt på, at jeg ville spørge dig om, ikke? Ved du, hvorfor det hedder søvn? Du ved det, man har i øjnene. Hvorfor har man ikke et andet ord for det? Det ved jeg ikke. Det har vel noget at gøre med, at... Hvor vi må gå over. Hvor? Jeg tænkte bare, hvorfor kalder man det ikke? Altså, jeg ved godt, snask, det kalder man det nok om, men... Jeg synes bare, hvorfor har man ikke kaldt det noget mere normalt som sådan noget... Eller, ja, et eller andet. Jeg ved det sgu ikke. Jamen, er det ikke sådan noget med rulle lukker og sådan noget, så kommer man og siger, at man putter søvn i øjnene, og så... Følger man i søvn og sådan noget. Jeg tror, det så vågner du bare op med jeg det søvn. Jeg tror ikke, at det er den helt rigtige betegnelse for det søvn. Jeg tror bare, det er blevet sådan en folke... Ja, jeg synes bare, det var kåren. Jeg kunne bare tage tænke på det. Jeg var fuld i går, så nok derfor. Det er sgu da et mærkeligt tidspunkt. Nå, vi er på vej ned på McDonald's. Ja, det er sgu meget normalt også i fødselsdag. Ja, vi er på vej ned på Mac'en. Så er det fandme McDonald's, og der er jo en herinde. Det er som om, vi har... gået her før med McDonald's. Ja. Nå, men nu har vi fået Maggie, og så skal vi bare op og spise i. Klokken er 00:15. Jeg vil hoppe i seng nu. I morgen skal vi filme musikvideo, så det er godt med noget søvn jo. Så jeg vil hoppe nu, og så ses vi i morgen. Tak fordi I så med. Jeg håber, I er nødt til med. Og så
som sagt, som jeg har sagt 3 gange nu, vi ses i morgen. Hej hej!